Hej og velkommen tilbage til mere FIFA Karriere Mode med min lille spiller her. Vi er nu kommet over transfervinduet. Vi solgte et par spillere, jeg kan ikke huske, hvem fanden det var efterhånden. Og vi fik et par nye ind. Jeg ved faktisk ikke, om nogen af dem er i startopstillingen i dag. Jeg synes, Samler Nielsen der, synes jeg ikke, jeg har set dit navn før. Så det kan være, vi købte den danske måske. Vi skal i hvert fald spille mod Sheffield Wednesday. Uglerne. Se Owls. Har ingen. Tak. Lad os se, Nielsen, han er striker. Nice, og jeg har fået en ny angrebsmarker heroppe. Fedt. Jeg ved, han er dansker. Jeg ved ikke, hvad han hedder, faktisk. Oh well. Lad os prøve at spille en kamp. Wee, goal. Skal vi se opstillingen? Vi skal se, at Sheffield Wednesday kommer også. Det ved godt, jeg ikke plejer at gøre, men jeg kan godt lige se det i dag. Kom nu videre. Det er hype! Hvor er jeg henne? Jeg går ned bagved. Jeg har nemlig en lille om bagved. Nå, hvor er jeg fin. Åh, kildt. Nicky Bille Nielsen, er han da? Nicky Bille? Jeg tror han er skuespiller. Ja, det kan være, han hedder noget andet. Han ser dejligt stor ud. Okay, find ud af at passe en bold. Fanden, hvad satan. Pfff, skulle jeg have lagt den ind, altså, indtil Nicky der. Men det er dejligt, hvis jeg har fået en dansk bold. Så har jeg en, jeg kan snakke med, selvom jeg godt nok er kolumbianer i spillet. Så, kan du så dø. Store nære. Nej, det må vi ikke sige. No niggers allowed. Det må vi slet ikke sige. Evans har bolden. Ref! Så er der kæmpe obstruktion i rødt kort, mand. Ah, satans. Kirkland. Patrick Kirkland, tror jeg, han er. Det er vel noget Patrick, men det vidste de også lige sagde sådan. Conway for helvede! Han har jo 10 worst, biggest idiot ever. Lol. Ja, yeah, bad throw, det vil jeg også sige. Det var en meget bad throw, det der. Nej, jeg tænkte på, jeg håber, jeg lige kunne få et straffe på den der. Kom her, McCabe. Ej, så er der sgu også lige meget. God back i lavleveren, dog. Bruce Lee, hype. Dommer, mand. Der var ikke en fløjtende fis der, der var ikke en ski. Godt, Robinson. Kom nu lige med den bold. Kom nu. Det går fandme for langsomt, det gør. Det er ikke noget, han kommer med den 10 minutter efter, jo. Satan. Jesus. Kom her. Storbøs. Ind til midten. Nah. Jeg skulle lige prøve at se, hvor langt han kunne løbe med den der. Riff! Der er sgu da frispark, mand! Nu må du kraften vågne op, mand. Palmer. Jeg troede, han var racekører. Frispark! Ej, nu hold jeg. Ref, du må kraftigt vågne op nu, mand. Der har været 10 frispark til os nu. I hvert fald 2. Ref, han holder mig sgu tilbage, mand. Dommer, nu må du kraftigt vågne op, mand.
river fandme meget i trøjen, gør. Det var fandme et rødt kort, der havde det været. Det var stopning op, oplagt målchance. Oh yeah, så scorer vi igen. Så kører den. God pasning. Dejligt, han er ikke lige så resisteret som Gazeta og Conway, og hvad fanden vi ellers plejer her til at være heroppe. Det er ligesom, han har lidt mere boldkontrol. Knap så meget boldmongole over ham. Så, på ham, ned. Dæk. Han ligger ned over. Kom nu fat på ham. Godt, Marshall. Så synes ham der Mahon i der, eller hvad fanden han hedder, er han ikke bare over det hele? Er det bare mig, der synes, han er det? Nu er han pludselig venstre vinge, eller hvad fanden er han leger? Før var han skudt op på højre center, eller højre bak, var han ikke? Det kan også være den anden, jeg synes bare, det var samme navn, jeg synes også, ham der hedder Mahon i. Kom så meget, så godt det der. Ah, Bille. Ej, ja. Lad os vente på, at finde på noget spændende at lave der. Sayate! May! Lavery! Kill him! Pas nu for helvede, når jeg beder om det, mand. Riff. Olsen. Hurry up. Du får den lige røg den defensive linje lidt ned, så der er plads til mig. Ja, ærgerligt, den blev blokket den med. Så der er ham der Mahoney der igen. Nu er han pludselig over i højre side eller sted, lige før han når ned. Er der to, der hedder Mahoney på deres hold, eller hvad? Er det ligesom Jaja og Kolotore, eller hvad? Ja, vi fører 1-0. Lad os se. Der var nogen, der ikke kunne lide dem. Der er nogen, der buer nogle fans. Ref! Dirty bastards everywhere. Det er kraften, som har spillet mod City det her, altså for helvede, mand. Løv for helvede. Eller low. Hvis vi skal være lejbritter. Jeg vil kalde ham løve i stedet for. Det lyder meget bedre. Godt reddet, Robinson. Kom nu. Tak. O'Connor. Jeg mener også en ny spiller, faktisk, tror jeg. Low. Riff, han går i ryggen på mig, mand. Må du kræfte mig vågne op, altså. Godt forsøgt ellers, et snikke billede der. Dejligt at se, at jeg selv kan finde ud af at prøve at assist noget. Udover mig. Det blev lige lidt for langt, til lige skulle undvige min egen spiller der. Det er noget pis. Mahoney ind i stedet for Løv. Det er lige før jeg tror, det er en ny spiller. Interessant. Der. Rafael Floro. Temado. Lee. Helen. Shit. Få ham nu ned. Væk med. Nej, ikke ned, men... Få ham desarmeret, eller hvad man nu skal kalde det, altså. Så de løber en vej med bolden.
Ej, satans. Penis. Penis i serier. Få nu lige styr på det, Sissel, altså. Kom nu. Godt det der, O'Connor. Hvorfor skal du så sparke bolden væk for helvede, altså? Du lige skal lade mig overhovedet tage den. Varne ind i stedet for Nielsen. Shit. Jeg synes, at han har gjort det meget godt. Jeg synes faktisk, han har gjort det bedre end de andre plakker. Godt blokket, Henley. Mahoney for helvede. Åh, ja. Hvorfor skal I sparke alting væk hele tiden, altså? Hvad skal det til for? Ej, det er det. Bitch. Ud af to mulige takninger nedlægger jeg to spillere. Gul kort. Pis mig der i øret, mand. Så har du ikke set, hvad de har gjort med mig, mand. Fede lortespade. Lort af homodommer, mand. Hvor fanden? Hvor? Hvad? Hvor er bolden? Hvad laver den? Vi venter bare på en eller anden gorilla. Oi, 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 oi. Nu er lige at røre den. En shop. Madin kommer ind i stedet for. Nice. Marshall, hold nu op, men hvad skal det til for? Der er ro på for helvede. Hvad skal, fanden skal du så smide den væk for, altså? Så kom der og skyd. Nej! Varne i din... Var det, hvis det var varne, det var det, sgu. Den store homobøs. Kan du engang finde noget af de mest simple opgaver i verden, altså? Ja, for det var jo sådan sikkert der, den lige præcis skulle ligge, jo. Kræftede mig også over bakken, mand. Nej, vi skal sgu ikke droppe tilbage og defende en skid. Vi skal have scoret et mål mere. Ikke pas, vi kun skal vinde 1-0, mand. For helvede, Robinson. Det er godt, du kommer ud der, altså. Kraft helvede, mand. Nu må I kraftum vågne op. Kæft, der er ikke en skid, mand. Så bliver jeg bare her. Så bliver... Nå. De kan ikke tage et langt et. Eller, ja, de kan ikke vente på at sætte mur og sådan noget pjat der. Drenge, for helvede! Hvad er det forsvar, de laver lige nu? Altså, de sejler virkelig. Nå, satans. Jeg gider ikke løbe det efter, det gider jeg ikke bruge min tid på. Det er ikke mit job at løbe efter tosser, der fjoller rundt og løber rundt med bolden. Få dem nu ned, for helvede. Næv. Tak, Henley. Ja, den går ud, den der. Kun 1-0. Kæft, det er ring, mand. Kræft, det er mig bag der. Jeg fik da scoret et mål om igen. Så længe jeg får scoret, så er det vigtigste. Synes jeg i hvert fald. Ej, for pørt, mand. Jeg opfylder det hele. Ej. Tommy Spurs, hvad er det nu? Hvem fanden Tommy Spurs er? While second place Nottingham Forest travel to fourth place Reading. In third place, Blackburn Rovers visit 24th placed Millwall. Nielsen med første kamp, bla bla bla, bla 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 bla. Det er mig, hype!
Montoya hyldet for at ændre kampbilledet. Montoya fra Blackburn Rovers modtog i rosen over for sin træner efter nogle fremragende præstationer på det seneste. Jeg har givet ham nogle klare målsætninger, og han har mere eller mindre gjort alt, som jeg har bedt om. Hans præstationer har været afgørende på vores hold, og jeg er meget tilfreds med det, han har udrettet i de sidste tid, udtalte Blackburn Rovers-træneren. Tak, dommer, træner, ting. Jeg ved godt, jeg er over som jo shit, Millwall. Nå, det bliver næste kamp. Vi ses næste gang.